altså stået i nærkontakt med 10.000 mennesker flere gange. Ja. Jeg husker Kalundborg Rocker for eksempel i år. Så står vi der, og jeg kan nærmest ikke sige noget, fordi min stemme var bare så fucked. Alligevel så blev det en fantastisk koncert, synes jeg. Og så er kærligheden altså virkelig stor imellem publikum og en. Det er sådan et sted, hvor ord bliver sådan lidt fattige, fordi jeg kan jo se, at jeg giver de mennesker rigtig, rigtig meget, uden at jeg har tid til dem individuelt. Det er meget specielt, men altså det, de rører mig så meget, de ved det bare ikke rigtigt. Trust in you. Show me the shame, cancer. I follow you. Har der været nogle tidspunkter i løbet af året her, hvor du har stået i situationer, hvor du har tænkt, det er simpelthen for hektisk? Nej. Vi er i Esbjerg, og klokken nærmer sig 23, hvor det er, ja, det er lige blevet over et år, siden jeg var her sidst og spillede. Alene med 10.000 mand her på torvet. Og jeg er tilbage efter et år med, og må sige, det er en af de øjeblikke, jeg har oplevet, så sætter hele mit år mest i perspektiv. Det er fantastisk, hvad der er sket. Jeg har været et meget godt år på mange måder. Det har også været, jeg har været helt nede og helt op og helt rundt omkring. Jeg synes selvfølgelig, at jeg står fast i det alligevel. Jeg har tabt alle mine penge. Jeg har skrevet en sang, der hedder Die. Og jeg har også modtaget ubegrænset mængde af accept og kærlighed. Og får lov endelig at dele det, jeg holder allermest af. Og det er noget, alle mennesker burde opleve. Altså, jeg har sagt det før, men det er jo det med lige meget, hvad man beskæftiger sig med. Hvis man laver noget, folk de kan bruge til noget, så tror jeg, man bliver glad, ikke? And we go straight against the town. You're so close, but still out of sight.
the closer we get, the higher I fly. That's where I wanna be. I'm crying, baby. Wow. Then come on here. I need you tonight. I need you forever. The difference is so clear whenever you are near. So close but still out of sight. I need you, baby, hold me tight. You're close but out of sight. Still you are my light. I need you tonight. Like a ship on endless oceans, with a storm breathing in our hearts, with a strong but distant emotion, on a journey to get closer. And I can't sleep at night. You're so close but still out of sight. And the closer we get, the higher I fly. That's where I wanna be. Don't you see I'm crying? I need you tonight. I need you forever. The difference is so clear.